Hej alle sammen, hjertelig velkommen til Hej! Minecraft. Vi skal lave Sarlang og Roller på eventyr. Eller Roller og Sarlang på eventyr, det er jo ikke noget andet. Sarlang og Roller på eventyr. Roller og Sarlang på eventyr. Det her, det er simpelthen så spændende. Vi skal lave noget Minecraft. Så det bliver også gaming-kanalen her nu. Så ja, men lad os bare komme i gang, Sarlang. Prøv her, Sarlang. Tror du måske, jeg har meget liv, hva'? Tror du, jeg har meget liv? Tror du, jeg har mega meget liv, eller hvad? Kom her! Kom her! Kom her! Så tag nu seriøst, det var din nød. Så jeg tror faktisk lige, at jeg laver mig et sort. Så vi er klar til natten. Ja, men jeg tænker over, så det er ret skidt. Hvad laver du? Jeg laver guld. Nej. Hvordan er lige vores hus ud? Det er fordi, så skal der være... Prøv så. Jeg kan godt forklare. Så skal vi også bygge sådan en kuppel herhen. Fordi så bliver det sådan 2 rum, og så kan vi have alt muligt. Det er en chestrum for eksempel, og det andet... Og det andet... Skal jeg lave en dør? Går du ned og finder noget sand? Ja. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Jeg har intet svær. Nu går jeg i panik. Så vi skal bare skynde os at få lavet det her. Ej, jeg skal have... Hvorfor sagde du ikke noget der? Jamen lige pludselig så kunne jeg bare se den der creeper bag, og så... Jeg har ikke mere. Men jeg har et madliv. Det var ikke så meget, så må vi lige prøve at flække nogle zombier, så vi kan få noget mad og æde det. Ej! Det gør du ikke. Det gjorde du ikke, det. Pas på, Silas! Osh! Hey! Dick. Okay, Åh, jeg håber du døde der. Så langt. Ej, der kommer en creeper hen mod. Ja, right. Så han flægt nu bare. Ja, okay, det kan man tage. Wow! Zombie apokalypse. Fuck dig, Silas Segel. Raller. Jeg troede, du var et zombie. Raller. Jeg troede, du var et zombie. Raller. Jeg troede, du var et zombie. Undskyld. Hvor er du? Hvor der? Nej! Hvor er det sødt. Raller. Ej, undskyld. Jeg troede, du var en zombie. Hvor bor vi? Og så flækkede jeg dig. Der, jeg kan se huset. Du har taget min ting. Ønsker jeg... Oj, der er kaniner! Ej, hvor tog jeg nu jord? Hvor meget? Så lang. Hvad? Det er quite decent. Står der og æder mad? Nej. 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 Du dør jo ikke, vel? Der har lagt en hjælp! Er det iron? Ja? Det er sgu iron. Der var jeg lige ved at overse noget. Yes. Ej, hvor er det grimt! Det er da mega pænt. Det er okay. Har du ikke mere? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvor mange fuck? Ej, undskyld. Men du siger, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Hey, her! Hvad sker der? Ej, hvad sker der? Hallo? Nå, fuck dig. Hvor mange har du? Quite many. Jeg er 26. Jeg er kun 22. Nå, så få her til... Nej, det er lige Nej, meget. Sarlang. Nu når du brokker. Tilfreds. Mange har du nu? 24. Hey, jeg mangler... Hey, Sarlang, tag noget mad, så du kan æde. Ja, okay. Jeg tager lige de her for. Og så slutter vi simpelthen af, når jeg lige kommer tilbage til dig. Jeg kan sgu godt huske vejen. Sådan. Så kom vi sgu. I skal ikke kigge ned til den. Det var. I skal ikke kigge ned til den. Men vi går lige ind i huset. Så. Ej, det er vist godt, jeg er ved at bygge, hva'? Hvad laver?
Hvad laver du nu der? Det var da utroligt. Kom ind. Ja, jeg kommer. Så jeg lige kan finde vej. Jeg vil have lukket den for dig. Så vi vil egentlig bare sige tak. Så sekunder. Tak for at I så med. Husk like, comment, subscribe. Og så ses vi bare i næste video. Goddagen! Goddagen! Hvordan stopper du med videoen?